Jamen, dagens træning består, som jeg plejer at gøre, af en god opvarmning. Og i dag havde vi så valgt at tage bold med fra starten. Lave en masse boldkontroløvelser, dribleøvelser, forskellige former for løb med bold. Efterfølgende havde vi nogle markøvelser, hvor vi integrerer vores bevægelighedstræning, dynamiske bevægelighedstræning i boldøvelser med marker. Og efterfølgende så gik vi over og arbejdede lidt med koordination. Havde igen bolden med og havde nogle øvelser, som egentlig skulle give dit humør, samtidig med at det handler om at få spillerne til at bevæge sig, uden rigtig at tænke over det. Så det var egentlig opvarmningens hovedpunkter. Så går vi over og har noget small-sided games, altså spil på begrænsede områder med forskellige regler, som bliver styret af Gerber. Meget for at træne spillernes relationelle forhold og deres evne til at kunne spille på små områder og vende spillet. I forhold til den fysiske del af dagens træning, så havde vi en sprintsession, som i dag var baseret på agility. Det vil sige, at det handler ikke bare om at sprinte fra A til B, men det handler om at lave accelerationer og decelerationer under høj fart, ændre retning, kunne bremse sent, kunne accelerere hurtigt på korte områder. Vendinger integreret også, og så lige ved sprint. Så det næste, man ville kunne gøre her, var at bygge ovenpå med man kan sige, nogle tilfældigheder indlagt i agility-øvelserne, hvor spillerne ikke ved, hvad den sidste del af øvelsen kommer til at gå ud på. Men det ville være at bygge ovenpå.